Det projekt, jeg laver, det hedder Shaping a Pattern. I det projekt, der skal jeg male 12 personer fra 12 forskellige steder i verden, som hver beskæftiger sig med ligestilling for kvinder og piger. De 12 personer er mænd og kvinder. Det er fra græsrodsaktivist til præsidentniveau. Nogle er super kendte, andre er komplet ukendte. Og jeg vil gerne have, at de personer, jeg maler, skal repræsentere forskellige niveauer i samfundet. Og på den måde understrege, at ligestilling kun kan lykkes, hvis vi håndterer problemstillingerne fra alle steder på samme tid. Mit mål med portrætterne er at samle dem i en udstilling, der skal vises i Danmark, og derefter rejse ud til andre steder i verden, sådan at de her helt fantastiske mennesker og de sager, de kæmper for, forhåbentlig kan komme til at inspirere andre. Jeg har brugt de seneste 7 år på at rejse ud i verden og mødes med de her 12 udvalgte ligestillingsforkæmpere der, hvor de bor, for både at få et indblik i deres arbejde og for også at se på de udfordringer, de møder i deres hverdag. The world is a mess, not just for gender equality, everywhere. And men are in charge. The world is a man's mess. Når jeg som kunstner skal male et portræt, så er det vigtigt for mig at have mødt personen i virkeligheden, for dels at have en fornemmelse af, om jeg rammer rigtigt, men også for at kunne mærke personens energi reflekteret i det maleri, jeg laver. मैंने पहले ही बता दिया है. पहला ही प्रश्न मेरा यही था कि लड़का-लड़की में भेदभाव आज भी है. Mit ønske er, at de her 12 portrætter kommer til at stå sammen for dels at vise, at kampen for ligestilling er universel, men også at den er divers. The women of Afghanistan are now hostages by the Taliban. So I was hopeful, I am hopeful still. If we empower women, we will be empowered all the community. Me doy cuenta que el aborto era un derecho de las mujeres. One of the things in gender equality that's an absolute non-negotiable is a woman's right to decide on her own body. You know, own your own body. You're not owned by somebody else. Jeg tror egentlig, det største, jeg kan give tilbage, det er, at den her udstilling er ude og måske præge nogle andre mennesker. Altså, så det bliver en del af deres aktivisme på en eller anden måde.